Mille, du har været projektleder på Powwow-udstillingen, der nu er udstillet nede i Nationalmuseets særudstillingslokaler, som handler om indianere, der danser. Og i den udstilling har I valgt ikke at udstille skalpe. Kan du fortælle lidt om, hvorfor det helt præcist er, at der ikke er skalpe i en indianerudstilling? Vi har valgt ikke at udstille vores samling af skalpe af hensyn til de nulevende indianere, som vil finde det meget krænkende. Som bekendt så er indianerne jo et folkeslag, der er blevet koloniseret, og de kæmper for deres rettigheder, retten til at udøve deres egen kultur og religion, og herunder retten til at vise deres forfædre respekt. Og rundt omkring på verdens museer, så befinder der sig humant materiale af indiansk oprindelse. Der findes skalpe og kranier og skeletter. Og når det her materiale bliver udstillet, så finder indianerne det krænkende. De mener, at forfædrenes ånder ikke kan finde fred på museerne. Og det har vi valgt at respektere ved ikke at udstille skalpen. Hvorfor adskiller det sig fra vores mosefund nede i oldtidsudstillingen at udstille skalpe? Jamen det handler om, er egentlig, at vi tager hensyn til de nulevende efterkommere til det her humane materiale, skalpene. Så det er ikke de afdøde indianere, vi viser respekt her. Det er efterkommerne, vi tager hensyn til. Så derfor så må vi gå ind i hver enkelt sag og vurdere, om det bliver opfattet krænkende af efterkommerne. Og mig bekendt, så er der ikke mange danskere, der finder det krænkende, at der bliver udstillet moselig og egekiste gravskeletter på de danske museer. Så det er efterkommerne, som har vores opmærksomhed. Hvordan forholder man sig til det her med indianer og skalpe og humant udstillet genstande i USA? Jamen det er jo blandt andet den amerikanske situation, som vi har sat os grundigt ind i, inden vi tog den her beslutning. Det er sådan i USA, at der faktisk er en lov på området, som kræver, at amerikanske museer og offentlige institutioner, de proaktivt tager kontakt til de indianske stammer og fortæller, hvad der ligger fra deres konkrete stamme på museet. Og i tilfælde af humant materiale faktisk tilbyder at tilbageføre det med henblik på genbegravelse. Så det er den praksis, der er i Amerika i dag. Rundt omkring på verdens øvrige museer, så er der i dag sådan en tendens til, at man tager etisk stilling til, hvordan man udstiller og repræsenterer andre folkeslag. Der er blevet lavet et sæt etiske retningslinjer i den internationale museumsorganisation ICOM, som Nationalmuseet også er medlem af. Og i de her retningslinjer, der bliver man bedt om at respektere, eller vise respekt, når man udstiller humant materiale og andre følsomme genstande. Og i de tilfælde, hvor man bliver mødt med ønsket om at fjerne det fra en udstilling, altså skal man også efterkomme det her ønske. Og når nu vi på forhånd ved, at det er noget, som indianerne finder krænkende, så har vi ikke set nogen grund til at udstille skalpen i den her udstilling. Bliver vi ikke nødt til at vise noget ubehageligt som skalpe i vores udstilling om indianere? Er vi ikke ligesom underlagt et eller andet ansvar over for danskerne i forhold til at se de her ting? Jeg er i hvert fald enig i, at vi er forpligtet til at fortælle historien, som vi ser den. Og skalpering er jo en vigtig del af indianernes historie, og vi kan ikke komme udenom, at der var indianere, der tog skalpe. Vi kan heller ikke komme udenom, at det var en skik, som for alvor tog fat, da de europæiske kolonister begyndte at udlove dusører på dem. Så både indianere og hvide bounty hunters faktisk begyndte at tage skalpe for at få dusører. Så det er en tradition, der for alvor tog fat for at leve op til en europæisk efterspørgsel, kan man sige. Så vi bliver selvfølgelig nødt til at fortælle den del af historien, selvom det er en ubehagelig historie. Og det er jo netop derfor, vi har valgt i udstillingen. Og men vi ikke viser skalpene, så behandler vi det. Vi har en tom montre dernede med et par blukhuller i, hvor man selv kan tage stilling til, om man egentlig selv vil have lyst til at se på skalpe eller ej. Og vi lægger op til debat, så man med en QR-tag kan komme ind på en afstemning og give sin egen mening til kende. Så vi mener bestemt, at
at vi skal ikke forsøge at omskrive historien ved at fjerne alt, hvad der kunne være ubehageligt. Vi tager historien, men vi vælger ikke at vise skalpene.